så alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag der står vi i et lidt andet sted. Vi er simpelthen i sommerhus med alle gutterne. De er simpelthen ikke med os lige her til introen. Nej, man kan se det ud af. Det vi skal i dag, det er, at vi simpelthen har i det her sommerhus, der har vi simpelthen en stor pool. Har jeg nok set i vores vlog eller i nogle af de andres videoer. Og så har vi simpelthen også et lækker spabad. I kan lige få lov at se det her. Yes. Oh. Oh, det er altså rigtig luksus. Det vi så skal i dag, det er, at jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er i hvert fald sådan en ice challenge. At vi kommer til at fylde det her spag op med mega meget is. Så skal gutterne altså ind enkeltvis. Så har vi altså nogle kategorier, de skal trække, og så har vi nogle spørgsmål. Og det kommer til at blive rigtig, rigtig, rigtig koldt. Og det kommer til at blive rigtig svært at koncentrere sig, når man sidder i det her kæmpe spag fyldt med is. Det glæder vi os rigtig meget til. Vi har afsindig meget is liggende i vores fryser herude. Jeg tænker bare, at vi skal have fyldt spadet op med is nu her. Der er 5 spørgsmål i hver kategori. Og hvis de svarer rigtigt på et spørgsmål, så må de altså trække sig en lille smule længere op af det der is der. Så jo flere spørgsmål man svarer rigtigt på, jo hurtigere kan man simpelthen komme op af isen igen. Så det er nok det, jeg tror, at de fleste gerne vil, når de kommer i. De bliver op igen. Hvis du ikke har subscribet til kanalen nu, så skynd dig herned og gør det, for det vil komme rigtig, rigtig mange videoer i fremtiden og flere videoer med gutterne. Og så husk at smide den her video et like. Hvis vi kan ramme 10.000 likes på den video her, kunne det være fuldstændig fantastisk. Men jeg tænker bare ikke, at vi kan trække spændet meget længere. Lad os få det her spag fyldt op med is. De her 2 fryser her fyldt op med is. Der er altså is i alle sammen, som har ligget og kølet i rigtig, rigtig lang tid. Det har altså cirka ligget i 24 timer, for det tager virkelig lang tid at køle sådan noget vand her ned. Du bare fylde dem her op. Ja, vi fylder posen op med is, og så hopper vi altså ind og fylder fryseren op. Fryseren? Vi fylder sgu da spagen op med. Oh my god, der er hul i. Nej, det er løgn. Oh my god. Der er altså nogle kæmpe poser. Vi har stadig mere. Vi skal lige ned og fylde det her i først. Okay, nu vil vi simpelthen fylde hele spagen op med is, og det er altså sindssygt koldt. Første gut ind, og så skal vi stille ham de her spørgsmål her. Første gut, kom ind! Hej, velkommen. Så har vi Mads i den første. Den første, vi har her. Mads! Det er sygt koldt, ja. Ej, det var lige kæmpe, det er helt nede der. Det er helt nede, du skal sidde nede. Det er sygt hovedet, okay. Helt nede. Det er sådan noget, ham der ismand, ham der med den der challenge der, icebender. Okay, vi tager den her. Okay, du har simpelthen trukket sport. Yes. Okay, jeg er klar. Første spørgsmål. Hvor mange gange er der blevet afholdt VM i fodbold? 23 gange, 26 gange eller 29 gange? 26. Det er forkert. Fuck. Du nævnte 3 sportsgrene, hvor man bruger is. Skiskydning, skihop, det der, hvor man har ud over eller et stort bjerg eller hvad det hedder, og skøjteløb. Det er rigtigt, du må gå lidt op. Hvad er den ældste sportsgren i verden? Får jeg nogle svarmuligheder? Det gør du desværre ikke. Okay, det er fodbold. Det er forkert. Det er brydning. Hvor mange guldmedaljer har Danmark vundet ved OL i alt? 27, 33 eller 43? 27. Det er forkert, det er 43. Oh. Syng nationalsangen. Der er et yndt i vand. Så er det godt, ja. Sådan, det var simpelthen alle spørgsmål. Okay, tak for det. Må godt op. Du må gerne komme op. Ja, op med dig. Hold nu kæft. Åh, fuck, det er godt. Okay, den næste har det er Tobi, så du sætter dig bare i, og så træder du en kategori her. Bro, længere, lad mig lige leve. Mener du, der er stjerner for mine øjne nu? Okay, kom med spørgsmålet. Okay, kom med spørgsmålet! Mad. Ja. Nævn 8 slags kager. Du skal længere ned, bro. Længere ned. Stop! Tronmogen drømmekage. Den, du ved nok, det er den, der hedder. Sandkage. Kiksekage. Napoleon-tærte. Rønkugler. Studenterbrød. Det er rigtigt. Du går lidt op. Ja, du sidder. Nej, det er fint, bro. Hvor mange McDonald's-restauranter findes der cirka i verden? 29.000, 37.000 eller 44.000? Der findes 44.000, jeg ved. Der findes 37.000. Hvad er verdens dyreste fødevare? Hvad? Hvad er eksempler? Kom nu, bro. Det er gruppekode. Det er forkert. Det er trøfler. Fuck, det er rigtigt, mand. Bare fortsæt. Hvad er den ret, der blev kåret som Danmarks nationalret i 2014? 2014? Ja. Nå, stikflæs. Ja, det er rigtigt. Hey! Ja, nævn 5 forskellige slags sauce. Eller sovs. Den bliver også god til, bro. Den kan du. Ja, den kan du. Spanelsovs, rødvinsovs, kageflør. Sovs. Brun sovs. Champignon sovs. Ja. Hvidvinsovs. Ja. Spanel, det var det, bro. Hold en gang. Det Nej! Sådan, bro. Du hopper bare i isvandet her, og så træffer du en kategori. Okay, er det hovedspring, eller? Ja. Okay. Vil du også derude, ikke?
Det er røvkoldt. Okay, du trækker ind her. Jeg har fået vand i ørene. Ah, men det sidder jo sammen det her. Ja, det gør det. YouTube, tror jeg. YouTube. Ja, YouTube. Er du klar, Bo? Ja. Okay. Ej, ikke spise den. Længere, helt ned, helt ned til skuldrene. Om det er koldt, jeg ryster, bro. Kom nu i gang! Hvornår blev YouTube grundlagt? Var det den 22. oktober 2002, den 14. februar 2015, eller var den 7. juli 2008? 2008, 7. juli. Det er forkert! Nej, godt. Det er rigtigt, bro. Nej. Hvilken YouTube-kanal har flest visninger? Er det T-Series, er det Ed Sheeran, eller er det CTV? Hvem er T-Series, CTV og hvem ellers? Og Ed Sheeran. Det er Ed Sheeran. Det er forkert, det er T-Series. I den allerførste video, der blev uploadet på YouTube, står en mand foran et dyr i zoo. Hvad er det for et dyr? Du er YouTuber, mand. Kom nu! Det er en bjørn. Nej. Det er en abe. Nej. En panda. Nej. Det er en bjørn. Det er en elefant, mand. Okay. En elefant? Ja, det var en elefant. Hvis I gerne vil se gutterne besøge zoologisk have, så smid lige videoen kæmpe stort like. Ja. Hvad var YouTube før det blev til, hvad det er i dag? Var det en uddannelsesside, en tøjside eller en datingside? Ja, så er det en uddannelseshit der. Nej, det var en datingside før, bro. Sidste spørgsmål. Hvor mange subscribers skal man have for at ramme milepælen? Nævn dem alle sammen. Så der er 100k, der er silverbånd. Jeg har kikhost. Og guldbånd, det er 1 million. Diamant. Hvor mange er det? Ja, det er 10 millioner. Ja, det er rigtigt, bro! Ja, er det rigtigt? Og det er koldt, bro. Åh, oh, det er koldt. Ej, jeg svæver det. Ej, det er koldt. Jeg mener det. Jamen, du gør mig helt bange, mand. Træk ind. Slap af, mand. Okay, slap af. Okay, gutterne her. Hvor mange subscribers har gutterne til sammen? Er det 922.000, 813.000 eller 689.000? 922.000. Det er forkert, det er 813.000. Hvad? Fuck. Hvem har mindst totale visninger af gutterne? Er det Drøjer, Benjamin eller Mads? Det Drøjer. Det er ikke Drøjer, det er Mads. Hvad? Mads, gør det med dig på gaming for helvede. Åh, det er koldt, kom nu. Lav 4 afslutningskendetegn. Er det kendetegn eller hvad? Nej. Okay, adios. Tak fordi I så med. Nej. Hvad? Det siger vi jo alle sammen. Ja, det var også en. Bidde. Ja. Lad mig dejlig. Yes, der var fire. Der var fire, yes. Ja. Jeg vil gå lidt op. Den er så lille. Tag navnene fra gutterne ender på S. Hvilket navn er det? Jonas. Tobias. Elias. Okay. Hvorfor gik kylling over vejen? Fordi den gerne ville hjem og spise pandekær. Nej, for helvede. Det man skulle da gerne hjem og se gutterne videoerne. Okay, nu er sidste spørgsmål. Oh. Maja Elias, vi skal også igennem det her, så vi kører bare lige Maja Elias først. Det er boldkold. Ej. Bro, det er ja, jeg tror... fucking koldt. Ja. Helt ned. Hvad er en kategori? Hvad har du trukket? Dyr. Jeg tror dyr. Okay. Hvad er det største dyr, der lever i Danmark? En elefant. Det er en kænguru. Det lever ikke kænguru i Danmark, jeg ved det sgu da ikke. Du lever ikke zoo. Det er ikke zoo, okay, det er en krudtjort. Du fejler. Okay, sygt nok. Okay, det er en krudtjort. Sig som det dyr, jeg siger. Okay. Sig som en ko. Mu. Sig som en mus. Ja, det er okay. Sig som en hund. Bo. Sig som en kat. Miau. Sig som en myre. Du fejler på den der. Fuck! Hvad er det dyr, der dræber flest mennesker årligt? En malajmyg! Ja, det er en myg! Det er godkendt! Kom nu! Det er hurtigste landjordsdyr er en gepard. Yes. Hvor hurtigt kan den løbe? 100 km i timen, 120 km i timen og 140 km i timen. 120! Det er rigtigt, du bukker lidt op! Yes! Det er jo 10 dyr, der har 4 ben. En leopard, en gazelle, en tiger, en abe og et hjort. En abe har ikke... Den har 4 arme. Ah, pisse også. Gazelle, en giraf. En mus, en hund, en kat, en marsvin, en pindsvin, ja, en gris, en ko, en lama, en jeg har sgu da nævnt 10 arter. Okay, tak. Fucking koldt af helvede til, mand. Du hopper bare i, og så træver du en kategori. Og det fucking rimede. Jamen, det er koldt. Åh, det er koldt. Helt ned med numsen, helt ned med numsen. Okay, Helt nede på den der. Åh, jeg får meget luft i en badebukse, mand. Lad mig lige putte den. Ja, det er fint. Kom bare. Okay, det er helt langt i hænet. Jamen, hvad mener du? Hvad er det i skuldrene? Kom, mand. Hvad fungerer det her? Hvad har du fået? Piger. Okay, piger. Nævn 7 pigenavne med S. Sara, Sandra, Sofie, Sigeline, Sille, Sif. Sisse. Yes. Hvor mange hedder Anne i Danmark? Er det 45.000? 52.000 eller 27.000? Det er 27.000. Nej, det er 45.000. Nå. Godt. Lav en parodi på en pige. Oh my god. Perfekt. Må vi lidt op? Ja, så der. Okay. Hvor mange gange får piger menstruation på en måned? Er det 2, er det 1 eller er det 3-4 gange? 3-4 gange. Nej, det er 1 gang. 1 gang på en måned. Nå, jeg tror min dag. Hvor hører en kvinde hjemme? Køkkenet, i sengen eller alle steder? Alle steder. Ja, okay, det er rigtigt. Hvad så, Benji? Hvad så? Tror ikke det koster, eller hvad? Mit mål er ikke at give dem noget fucking content. Værsgo, du hopper bare i, så på den kategori. Jo, men hvor skal jeg sidde? Det
Bare hen ud i bunden. Okay, hvordan kan du... Okay, legit alle de andre skræk, de har lige. Ej, varme den op, eller hvad? Du skal helt ned i bunden. Helt ned. Fuck, hvordan kan du bare... Okay. Jamen okay. Okay, det er fucking koldt, lad mig være, mand. Skole. Skole? Skole? Du skal legit helt ned med skolen, sådan der. Okay, det er virkelig koldt, det her, Marlis. Hvor mange folkeskoler er der i Danmark? Er der 1082, 817 eller 2237? 1076, hvad vil du sige? Er det rigtigt? Hvad er 7 minus 4 plus 6 divideret med 3? Okay, hvad? 7 minus 4? Ja, plus 6. Ja. Divideret med 3. 3! Ej, det er 5. Nå, sorry, jeg blev lidt stress på dig lidt. Der er ikke ligefrem varmt hernede. Ej. I den her fucking jacuzzi, vel? Hvor mange bogstaver er der i Danmarks længste ord? Er der 48, 62 eller 51? 51. Det er rigtigt. Sygeplejerske medhjælper og generatormaskine. Stav til kender du det baglæns? T-E-D-U-D. R-E-D-N-E-K. Yes, det er rigtigt! Hvor længe... Okay. Hvordan kan jeg blive hernede, eller hvad? Ja, det er fucking langsomt, mand! Hvad lærer man i retorik? Man lærer det at snakke på en bestemt måde. Det er rigtigt! Altså, i grove træk. Fair nok. Vi ses senere, bro. Drengen er jo frosset fast, du kolde der. Tag mig derude. Det er sket mere fast. Hej! Tak for det, mand. Vi ses. Yes, det var simpelthen alt for den her video her. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du godt kunne lide den video her, gerne vil have flere crazy videoer sammen med alle gutterne, eller i hvert fald her på kanalen, så husk at smide et subscribe til den, så får du en notifikation, når vi bringer en ny video ud. Og så husk selvfølgelig at like videoen, hvis du godt kunne lide den her. Og hvis du gerne vil have, at vi fylder noget andet op med is, f.eks. den her kæmpe store pool, i stedet for det her lille bitte spa, så skal du selvfølgelig også huske at smide videoen like. Ellers så skriv det hernede i kommentaren, så ved vi nemlig meget mere om, hvad vi skal lave næste gang. Og så er der ikke mere tilbage end at sige, vi ses bare i næste video. Vi ses. Hey.